Octavia, Stamford Bridge, oktober, 20 mennesker fra Danske Spil, DK-kunder, som har vundet nogle ture herover og se Chelsea Blackburn. Det vrimler med Chelsea-fan, det er helt vildt. Vi glæder os rigtig meget. Det kunne man ikke længere. Kampen slutter, og så kl. 20.15 så forlader vi stadion. Herefter er der fri leg. Var det fuldt af en bord til Chelsea? Eller var det efter Chelsea? Det var efter Chelsea. Hey! Hey! Skal du lige tage et billede? I do the hospitality for Chelsea, just to say welcome to Chelsea Fulham. Så kører vi! Yes! Vi har fået trøjerne på. Det er tip-top i orden. Det bliver rigtig spændende. Der er 2 minutter til kampstart. Yes! The stadium would like. Hvor til dem? Ja, helt sikkert. Så meget over i korten og med modstanderen. Og så lader han ligge til baller. Nej! Maria, hvad siger du? Jeg siger, at jeg har sjældent set så godt et fodboldhold som Chelsea. Altså, de spillede her i aften, og jeg vil ikke sige, at det var på grund af en svag modstander. Men det var i alle spillets faser, der var de simpelthen aldeles fremragende. Hurtigt på bolden, først på bolden, og de spillede med en variation af driblinger og gode førstegangsaflevering. Og dem, der var ingen på holdet, der, skal vi sige, ikke ydede alt, hvad det kunne og arbejdede. Vi har tidligere set nogle store stjerner, men så var det ikke rigtig Anelka, og sådan, så var det ikke rigtig lavet noget. Men her de arbejder jo for fuld tryk alle sammen, og så går det jo så yderligere, at der bliver lavet nogle aldeles fremragende mål. Så det var selve kulissen her i aften gør jo også, at det var en super oplevelse.